gegen den Kurs verloren gekommen. Siehst du die Ohren in einer Linie vor? Ein hier neues Gesehen, und die waren perfekt da. Den Kurs war ein Men du kan se, alt kan se, som fungerer, fordi han i slipper lige holdt ned fra inderen af det, og der skal ikke mig, der kører godt først hjørne af, og her langt foran, lækker at se, en opgang tilbage, han kigger lidt tilbage, ikke, og ser, hvad der sker. Stærkt kørt, og det var dejligt. På vej ind i opgangsløbet. Højt point til Gunnar, 2 point til Andy Smith, 1 point til Gerrit, og 0 point til Troy Butler.